Et æg. Hvad er et æg? Dette er et æg. Et æg er et ubefrugtet foster fra en kylling. Et ubefrugtet kyllingefoster. Hvor stort er et æg? Så stort er et æg. Hvad kan man bruge et æg til? Man kan spise et æg. Et æg. Hvad kan man ellers bruge et æg til? Man kan ødelægge et æg. Et ødelagt æg. Et æg. Et æg, der ligger på jorden. Ægget åbner sig. Der er noget inde i ægget. En kylling. Der er en kylling inde i ægget, og ægget åbner sig. Kyllingen ligger på jorden. Den ligger på jorden. Kyllingen kigger rundt. Kyllingen ligger på jorden, og den kigger rundt. Kyllingen rejser sig op. Den rejser sig på sine 2 ben. Kyllingen har fødder. Kyllingen har knæ. Kyllingen har hænder. Kyllingen har en mave. Kyllingen har skuldre. Kyllingen har et hoved. Kyllingen har liv. Et æg. Et æg er mange ting.